Vi har lige, før I ser videoen her, så har vi lige en hurtig disclaimer. Den her video, den indeholder opkast, altså bræk. Så hvis I ikke er klar på det, så lad være med at se den her video. Det er ikke for små børn. Nej, det er det fandme ikke. Så viewer discretion is advised. Yes. Nyd det. Ja. Hej med jer alle sammen. Sup again. God aften. Sup again. Sup again. Velkommen til Eksperterne. Nå da. Del 5. Ja. Episode 10. Hvor vi snakker om Havnearbejde. og deres nabos Samtaler hos naboen. og underground sex business Deres in the forbindelser house, til baby. det. Let's go. Jeg vil gerne starte med romkugle. Med introduction. Tænd for lighteren for sanderen, mand. Nej, med en romkugle. Jeg har lige købt Ja. Hey, det er vigtigt. Føj for satan, hvor vi har en god stank her. Men okay, så lugter vi godt, vi dufter godt. Hvad mere kan vi have? Nej. Ikke også? Romkugle, det kan vi da have. Okay. Men skal vi ikke lige sådan... Altså jeg tænkte bare sådan... Det var introduktion. Vi vil gerne bede jer lyttere og seere om at til næste episode at sende jeres spørgsmål ind til os. Ja. Så vi kan svare på dem, fordi vi tænker sådan, det er et meget sådan ensidigt platform det her. Vi kan godt tænke os at brede os lidt ud til måske sådan mere sådan En bredere fanskare. Ja, og så har vi sådan i sidste del af showet har vi sådan et segment, der hedder Eksperternes brevkasse. Og så svarer vi på spørgsmål. Men fuck det, fordi nu skal vi snakke om havnearbejde, samtaler hos naboen, og der er forbindelser til underground sex business. Lige præcis. Håndarbejde. Havnearbejde. Men vi kan, men hey, prøv lige at høre. Oh. Det er sådan, at vi kan sagtens gå ind på havearbejde og underground sex business. Det hænger jo sammen. Lad os starte forfra in the business og sige, okay, 1, 2, 3. Vi kører fra starten. Havnearbejde. What do we deal with? Havnearbejde, det er arbejde ved en havn. Og det er ofte præget af fiskeri. Ja. Ofte industriel fæstning i de her sørgelige tider. Og vi har lige set dokumentaren Seaspiracy, og det, vi er rystet. Jeg er også rystet. I vores grundvold. Og så er navnet. Det er fandme ikke et godt navn. Vi lagde op til at sige Conspiracy, men den hedder Seaspiracy. Altså, det giver ikke mening. Jeg er personligt rystet over den måde industriel fiskeri påvirker vores have, og hvordan at det påvirker vores klima, og hvor uetisk det er, den business foregår. Ja. Jeg er så glad for, at du nævner havene. Koranrevne vil jeg implementere i denne samtale. Og jeg vil sige, fordi vi sidder jo her, vi har lige fået vores første øl i aften her, og jeg vil gerne bare sige skål, ja. Skål for denne episode, skål for os. Ikke mindst skål for jer derude. Og så vil jeg lige tilføje en lille ending på min en kaviat på min kommentar. Ja. Ja, en kaviat, det er fandme et godt ord. Ja. Ragnar. Hvad hedder det? Det jeg vil sige med dette, det er at okay, alkohol forurener det egentlig i havene, eller ej? Er der nogen herude? Er der nogen af jer seere, der har beviser? Skriv det i kommentarerne. Nej, men prøv lige at høre. Jeg drikker vand. Alkohol. Produktion må vel gøre det på en eller anden måde. Fordi jeg tænker, der må forbrændes nogle kalorier og noget sydesalt. Og det kan vi ikke lide, fordi havene de er salte nok. Hvis de bliver mere salte, så siger man, det er salt. Og så dør vandet. Det er ikke fiskene, der dør. De kan godt gøre, men vandet evaporerer fysisk og sikkert også. Det dør. Damperes. Det dør. Og hvis vandet dør, så dør fiskene. Fuck. Og så dør vi til sidst. Dør koralrevet. Men det er, vi dør ikke, fordi vi er orakler. Jeg synes, vi springer over nogle handlinger. Pas på med en fucking romkugle. Ja. Jeg har egentlig ikke lyst til romkugle endnu. Nå. Vi kommer til romkuglerne senere. Men inden da, som jeg sagde før, vi springer over nogle omspringningshandlinger. Jeg tror, det var præcis det, jeg sagde. Og det jeg mener med det er, at vi
går for hurtigt frem her i verden. Vi bliver nødt til at tænke os om, er der noget at tænke over? Altså, i forhold til hvad? I forhold til olie. Ikke? Lige præcis. Jamen, altså olie, altså benzinolie, madolie, hvad snakker du? Vi snakker rapsolie. Rapsolie? Ja, fordi rapsolie... Hvad er det deal med olivenolie og rapsolie? Hvorfor er olivenolie så meget dyrere end rapsolie? Fordi det er bedre. Hvorfor er det bedre? Fordi det fungerer lige sådan. Der er mere fedt i. Det smager bedre. Ja, det er ikke engang løgn. Det smager bedre. Ja, men det har samme effekt. Altså, prøv lige at høre. Ja, men effekten Jeg har faktisk lige en sjov historie. Ja. Ja, den er ikke særlig sjov. God idé. Og den er heldigvis kort, fordi den er ret kedelig. Men jeg brugte rapsolie til at koge pasta blandt det. Fordi jeg tænkte, det plejer at være lidt lækkert. Lidt olivenolie, lidt salt i pastaen, det kan jeg godt lide. Så hældte jeg rapsolie i. Nå. Okay. Det var fandme klamt. Okay. Hold kæft, hvor var det. Fordi rapsolie, det gør ikke det samme som olivenolie. Rapsolie ligger sig som sådan noget tykt fedtet skum på toppen. Og det smager så klamt. Can I ask you a question about that? Rapsolie. Because I've had a feeling about it tastes like fish. Is that true or false? Jeg vil sige... Dårlig fisk. Altså, det smager dårlig fisk. Dårlig fisk? Dårlig fisk. Hvad er dårlig fisk? Er det en fisk, der er dårlig, der er syg, jeg har også 2 cent, a.k.a. en kaviat til det her. Og det er, ved I hvad raps hedder på engelsk? Rapeseed. Rapeseed. Og det er... Voldtægtsfrø. Det er fandme... Det er noget, der So ikke... we need to cancel that shit. Lytter. Cancel I need you to pay on that finger. Cancel it. Cancel rapeseeds. Cancel rapeseed. Cancel it. Altså, det går heller ikke, at det hedder voldtægtsfrø. Fordi der er sgu da ikke nogen frøer, der har lyst til at blive voldtaget i det her. Nicht. Overhovedet, vel? Altså, jeg læste faktisk, at over 50% af frøer bliver voldtaget hvert år. Men de har ikke lyst til det. Nej. Og derfor er det fandme ikke i orden. Hey. Jeg ved godt, det er et sensitivt emne, men der er ingen grund til at lade følelserne løbe afsted med dig. Jeg kan ikke klare mig mere. Tag dig sammen. Lad mig lige få en tår. Ja. Tag dig sammen. Giv mig lige noget Okay, nu skal mere. vi lige... Okay, tag en dyb indånding og lad fiskene ånde i vores åndedrag. Vi er jo guderne fra oraklet. Emilio. Lad mig fucking skåle, Og du er with, for ellers så drukner fiskene. Ja. Come on, bitches. Vi skal ikke... Seriøst, hvad er fisk, der drukner? Det er fisk, der er blevet fanget og skåret i stykker. Okay, jeg bliver nødt til at være real now. Og smidt ud. Men må jeg sige noget færdigt for en gang skyld, eller hvad? Må jeg sige mit færdigt? Ja, jeg er klar til din... Ja. Godt. Så det jeg vil til at sige, ikke, det er, at de bliver fanget, de her fisk. Tun, sardin, I don't fucking care, altså. Og så deres fucking gælder bliver skåret væk, så kan de ikke trække vejret ned i fucking vandet. Det giver ingen mening for os, for vi har ikke gælder. Nej. Men de kan ikke trække vejret ned i vandet, så de dør, og så er det fucking spild, man. Jeg bliver så gal på de der fucking... Så kan man ikke spise dem. Fiskemænd, der fucking tager deres gælder, altså. Og prøv lige at høre. Stop. Jeg ved godt, det er svært at forholde sig til, når det er bare fisk. Ja, fuck fisk. Det er ikke fucking fisk. Men prøv at tænke over, hvis det var den lille havfrue, Godt sagt. der blev parteret og dræbt og druknet i sit eget vand. The old one. I'm an oracle, dark. You are an oracle, man, and I'm not even kidding in your spirit or your fantasy. Altså, You know? må jeg lige komme med en quote? Of course, Fra en kendt lært. Yes. Sebastian Krabbe fra Den Lille Havfrue. Godt. Havet er skønt. Not anymore. Oh my god. That's a good wedding! We should use that in another afsnit. I felt like I was not within that, so... But can I say something? Yes. I feel like fish are like romkugler. Fisk er som romkugler. Hvordan? Det smager... Altså, når man presser en romkugle i smadder, så kommer der måske lidt væske ud. Og det gør det også af fisk, og det hedder fiskeolie. Det er en romkugle, der er lavet af rapsolie. Og det er fandme ikke i orden. Rapeseed! Prøv at se, hvis jeg presser den her. Prøv at se.
Presser. Ej! Se. Ej, det går fandme ikke, det der. Rapsolie er fandme ikke godt til at lave fucking romkugler. Kvalitetsfrø. Men, Det er jo det, jeg siger. men sådan overordnet havnearbejde. Ikke? Overordnet. Jeg føler nogle gange, vi glemmer havnearbejderne. Fordi De er fandme syge i hovedet. det er fandme... Nej, men prøv lige at høre, jeg har vist lidt respekt, fordi de lever jo fandme bare en industri. Og når du sidder og spiser sådan et lækker stykke torsk med hollandaise sovs og pomfritter, så er der 10 milliarder havnearbejdere, der har været i gang fra morgen til aften, 24/7, 7 dage om ugen, 65, for at skaffe den fisk med hollandaise sovs. Og vi har gitterfritter i fryseren! Vi har Vi har lavet det, endnu! Og prøv lige at tænke, hvis du nu, men det er sådan lidt en double-sided coin, fordi det er dårligt for haven. Men hvis du stopper med at spise din fisk med hollandaise, hvad skal havnearbejderne så gøre? Så er det ikke noget job! Og Jack! Ja. Hvad skal havnearbejderne så gøre? Godt sagt, Så- Simon! Thank you! Jeg tabte min spøj. Okay, undskyld, mand. Nej, det spiller penge! Undskyld, jeg mener... Ligesom havnearbejderne. Vi er rige, vi er ligeglade. Jeg mener... Okay. Jeg hader havnearbejdere, jeg har dårlige oplevelser. Back to the business, helt seriøst. Prøv lige, har du en dårlig oplevelse? Ja, Hvad er det? den kender jeg ikke til. Må jeg høre? Jeg var så fuld, jeg kunne ikke huske noget. Må jeg høre, jeg ikke? Jeg har sejlet på både, og folk ryger. Jeg er ikke allergisk på det. Det jeg gerne vil sige her, det er en historie, som går back to the days. Ja. Det er noget, der rammer hårdt inde i en, fordi det er fandme noget, Godt setup. noget der betyder, noget der betyder noget for en. Okay. Og når jeg græder, så begynder jeg at græde. Det kan jeg fandme også, når du græder. Men for at get back to the business, ikke også? Altså, det er fandme noget, vi skal tage ansvar om. Det handler om mindfulness Mindfulness. og mindset. Og ved I hvad? Back to the business, guys and girls. Fordi ikke mindst girls, I must say, as a man. Og det er sådan, I'm sorry, derude, ikke også? Altså, oraklerne, ja, vi er mænd. Hvad betyder det? Ja, okay, vi ved det alle sammen underbevidst, men lad os sige det bevidst. Før du snakker videre, Ja. jeg har lige en caveat til det der. Jeg elsker, når du siger caveat. Tak. Jeg har en caveat til det der, og det er, at i gamle dage, alle orakler, de var kvinder. Så vi er faktisk enormt ligestillingsorienterede, når vi sidder her 3 mænd, vi er orakler. Fuldstændig ret. Lad os snakke videre, Erik. Ja. Hvor kom jeg til? Kan I hjælpe mig? Ja, du kom fra... Noget med kvinder. Ja, især kvinder, mand. Altså. Kvinderne. Ja. Altså, let's go back to business, right? Ja. Det er der, hvor det hele stammer fra. Det hele stammer jo... Okay, en lille lesson, som I måske ikke ved derude. Men det hele stammer fra kvinderne. Og skål fra kvinderne, Ja. by the way. Så kan vi altid tale, hvad fuck vi vil. Skål Men for... kvinder, you are the shit. Ja. Hvad har kvinder, som mænd ikke har? Patter, for one. Og pissekoner. Og pissekoner. De har pissekoner. Var det et... Ja, der kan godt være, der er nogen... Prøv lige at høre. Kvinder derude, I skal lade være med at blive forarvet over jeres køn, jeres berøring. Jeres kvindelige Lad nu være med dele. Prøv lige at høre. Jeg har en måde, hvordan det her det bliver helt ligestilling. Hvordan det her det bliver helt ligestilling, ikke? Nu har vi sagt pissekoner og patter. Seriøst. I stedet for useriøst. Mandepatter og pissemænd. Så Godt. har vi også sagt det. Præcis. Så har vi sagt det. Equal position. Og mandepatter, det er ekstra dårligt, fordi det er fordi man er tyk.
Og jeg siger ikke, hey, lytter I? Nej. Nå, Sig det igen. Mandepatter. Ja, okay. Mandebarbelutter. Ja, okay, mand. Det er et tegn på dårlig livsstil. Okay. Øj. Ja, jeg kan nogle gange blive rigtig glad for, at I gør sådan noget der. Men jeg kan også blive rigtig sur. Over hvad? Over, at I ikke hører, hvad jeg siger. Så må du være lidt mere autoritær i din tale. Nå. Så mandepatter. Kom så. Ja. Kom så. Jeg fik helt mistet den. Jeg fik den mistet. Det er lige meget, man tal, hvad du fucking Okay, tænker. jeg tænker bare sådan, altså mandepatter. Ja. De er super seje, men det er bare et tegn på at man har spist for meget fløde, altså. Det går ikke. Eller forstår, hvad du eventuelt. mener. Du må ikke spise fløde. Eller eventuelt for mange Rice Krispies med mælk. Ja, med Coco Pops måske og sådan der. Coco Pops Alphabet. Alphabet. Nå, alfabet som i A, B, C, D, eller alfabet som i you put a spell on me. Alphabet som i skål, mand. For helvede, lort. Alphabet som i skål. Alphabet som i musik, som du lige lavede der. Værsgo, færdig, go. Okay, det jeg bare gerne vil sige, det var noget med booty hole. I bliver lidt nødt til at hjælpe mig her. Hvad sagde du? Booty hole. Nå, booty hole. Lige lidt wider. Ja. Det er sjovt med en booty hole, fordi det er fuldstændig ligestilling. Hvis det er det, vi snakker om. Alle har et booty hole. Ja, Nemlig, alle har et booty hole. Med Også mindre, frøer. med det mindre var der, at jeg kom fra. Ja. I want you to talk, because... med mindre man har stomi, så har man ikke booty hole. Nej, for det virker ikke, hvis man har en pose på Ikke sjovt. ballen, eller Ikke hvor særlig fuck man sjovt. har posen. Er det nede ved benet? Jeg ved det ikke. Hvor er posen? Det er lige meget. I fucking panden nogle gange, har jeg set. Og det er vildt, altså i forhold til tyngdekraft og sådan noget. Altså jeg ved ikke, man skider over hovedet, eller hvad fanden der sker. Men altså nogle gange, så synes jeg fandme, det er vildt, hvis man har en stomipose i panden. Tak for det. Men okay. Samtaler hos naboen. Nå ja, vi skal sgu da til at komme i gang med det her, ikke? Ja, det er dit kørekort. Det er kortet, jeg bruger. Ja, det er et kørekort, men hvad bruger man et kørekort til? Altså, jeg kører frem og tilbage, ikke også? Kaffe og kage. Vi mødes frem og tilbage, Ikke og patter, stiv pækord tilbage. Det er præcis, mand. Og jeg kører med metroen dag ud og dag. Ja, så lyder det som om, jeg bor i København, men det jeg egentlig mener, det er at køre med fucking Abraham. Altså, er du fra København? Ja. Hvad kører du med, siger du? Hvad hedder det nu? Jeg kan ikke huske, hvad fucking toget hedder, mand. Arriva. Ja. Der var den, Arriva. mand. Det er det, jeg bruger mit kørekort til. Ja, hvad satan er det her? Ja. Du skal da ikke vise hans credit card, din psykopat. Okay, det slår vi lige. Beep! Men skål! Skål for satan der på den. Skål på den. Skål for fejl. Hold da kæft, hvor jeg er fucking klar på at share mit credit card number. Men samtaler hos naboen. Fordi det skal jeg fandme huske. alle jer derude. Samtaler hos dig. Ja, nu skal vi videre. Der er allerede gået 18 minutter, det går ikke det her. Hvor kom vi fra? Havnfiskeri til... Samtaler hos Ja, naboen. det er en smooth transition det her. Det er lige meget. Vi skal have... Jeg har måske en historie om... Det er en nabo, altså... det er naboen. Ja. Han opdager fandme, at der er ild i vores garage. Hvad? Han opdager, at der er ild i vores garage. Hørte du det? Ja. Godt. Og så... er bare chokeret. Men han finder så ud af, at døren er låst ind til hvor vi bor. Så han går rundt om huset 10 gange til 20 gange måske. Og bare banker på alle vinduerne, men vi sover af helvede til. Altså, vi sover fucking godt. Som vandmænd, der ligger helt stille oven på vandfladen. Altså, de er helt stille. Altså, de bevæger sig ikke. De er flyder med strømmen, okay? Men han bliver ved, fordi der er ild i fucking garage. Jeg ved ikke, hvad han tænker. Han tænker, at han skal have fat i os, før han kalder en fucking... En ildbrigade. En ildbrigade. Men han får fat i min far. Min far, han er frustreret.
Altså, han er vild i fusen. Hans fuse, den er... Og så siger den... Og så tænker han, fuck, jeg skal have Emil. Emil, det er hans søn. Og Emil, han sover af helvede til. Altså, han er fandme en vandmand i vandet. Jeg prøver lidt her. Jeg skal lige tømme fejetøjet, som man siger. Ja. Jeg skal pisse. Men sådan er det. Mænd skal pisse. Ja, jeg fortsætter lige min historik. Og så kommer han fandme ind på Emils værelse. Puff! Han siger, han sparker døren ind. Ja, puff! Og så tager han mig. Eller han. Undskyld, det er ikke mig. Men det er fordi, jeg er så meget... Han tager dig simpelthen. Han tog mig. Altså, jeg er nemlig deres engel. Altså, det ufine ord vil jo være sexslave. Jeg er deres sexslave. Skråstreg. Skytsengel, det er jo nemlig det. Og så tager han ham der, Emil der. Løfter ham op i armene. Og så løfter han. Han er fucking stærk, men han svarer. Jamen, det er fordi, jeg er lidt forvirret. Og så løfter han, kommer op, og så går han lige forbi flammerne. Og det ved du hvad, det er der, jeg kommer ind. Jeg er deres skytsengel, så jeg gør faktisk sådan her. Jeg slukker lidt af ilden, lige da det går forbi. Og så går det forbi. Wow. Og så bliver Emil, han bliver kastet ind i armene på Britt. Britt, hun står der, hun er bare sådan, hun er helt forvirret. Wow. Og så Emils far, han sådan, Britt, sørg for Emil. God nabo. Tak. God nabo, Britt. Du har X-faktor. Du har X-faktor, Britt. Og så kommer jeg tilbage. Og så kommer der en brandbil. Og så ved du hvad, de slukker hele lortet. Bum. Og så Emil, han er helt okay. Min far, han er scarred for life. Altså, jeg er faktisk... det her, den historie... det jeg vil sige, pointen er, at horrible situationer opstår Hej Emil. med virtuel kraft samtidig, men i den her situation var det realistisk. Men det gør det med mening. For det gjorde ham. Prøv at se, han er her. Han er lige her. Og så gør han sådan her. Han kommer in front i hans udvikling. Han har lært af den her situation, han skal. Ikke også? Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Jo, han har... For satan da, han har fandme lært af den her situation. Og det er det, samtaler hos naboen kan. Det er det. Britt, hun er fandme en engel. Ja. Og Ryan... Mener du? Det er fandme godt, han gik 20 runder rundt om huset, før han ringede til en ambulance. 20. gang er lykkens. Ja. Men... Det er godt? Jo, men jeg har også en lille anekdote i naboen. Og det her er faktisk en mere ubehagelig samtale hos naboen. Fordi lad nu være med at bruge alt min deodorant. Fordi den deler vi fandme. Fordi der var en gang, vi er rige. Der var en gang, hvor jeg var en lille dreng. Og der boede jeg i sådan en rækkehus i Ringkøbing. Altså mindet. Og i Ringkøbing, der lige ved siden af mig, der boede... Good one! Lige ved siden af mig, der boede der sådan en stor, tyk, skaldet svensker. Nå. Eller også var han nordmand. Jeg kan ikke huske det. Og så... Nej, han var en af de to, fordi jeg kunne sådan semi-forstå, hvad han sagde. Og så en eller anden dag, så kom jeg godt ind på skole. Glad lille dreng på 7 eller 8 år. Jeg siger... Og så kom han ud af sit hus og sådan... Hej på dig, min fine ven. Og så siger jeg... Hej. Og så siger han... Skal du ikke med ind i huset mit og have en liten kibernapper? Det er kraftedeme ikke rigtigt. Og så siger jeg... Mester, jeg er 7 eller 8 år. Jeg må ikke drikke sprut. Og så siger han... Det betyder intet, min fine mand. Jeg må få lov. Og så ved jeg ikke hvorfor, men ved hjælp af hans svenske sølvtunge, så bliver jeg lukket ind i det der hus der. Og inde i huset, der er der fuldstændig beklædt med leopardprint og fuld af rødt pornolys. Og så beder han mig sætte sig på hans sofa. Hvad sagde du? Rødt pornolys? Ja. Kun rødt? Ja.
Så beder han mig sidde på hans sofa. Han siger, sæt dig her på sofaen min. Og så sætter jeg mig på sofaen hans. Og så kommer han med den drink der. Hvem? Nordmænd eller svenskere. Og så siger han... Nej. Så siger han... Hit med sangen, Så siger han, hey på dag. Jeg har gibbernapper til dag. Og så drikker jeg den. Turns out... Ja. Den er laced til the fucking brim med LSD. Det er No way! Og jeg bliver sendt til en drømmeverden. Ja. Da jeg vågner op, Ja. guess what? Nej. Han er gravid med mit barn. Han er gravid med dit barn. Er han orakel? Barnet? Svenskeren? Nå, nej, han er bare en eller anden dude. Jeg fandt ud af at han døde i fjor af koldbrand i Tissemanden. Jeg er Darknall, du er Ronald. Ronald. Hvad fanden er jeg så? Ja, du er Ronald, det er dig for helvede. Ronald. Kan du ikke dig navn? Ronald, det er fandme ikke i orden. Nej. Det er fandme ikke i orden, mand. Du burde kræve abort. Nej, barnet er blevet sendt til Timbuktu eller sådan noget, for at blive opfostret af en indfødt familie. Så er det lidt for sent at kræve abort. Ja, nej, du kan stadig ikke nå at Eller dræbe ham. mener... Bare brug en hitman. Ja, det gør jeg hele tiden. Det var dystert, Darknell. Jeg bruger hele tiden hitman. Altså, når jeg vil have en abort, så skal det være swift og klart. Altså, hvis der er noget, der skal dø, Der er noget, vi kan lære her. jamen i mig er et barn, mit barn, det er et barn. Sådan bliver lost. Og det kan være et foster. Altså, lige meget om det er 18-20 år. Altså, vi er jo 330 år hver. Jeg er altså kun 22. Ja, men det er jo menneskeår. You say something? Ja. Nå. But what is it you say, actually? Is it something? Menneskeår, ikke også? You have said it before. Menneskeår versus hundeår versus katår versus rotteår versus musår. Kan vi komme meget længere i historien? Ja. I don't know. Ja, prøv lige her. Nej, prøv lige at tage over det her. Okay. Flueår. Flue? Et År? Et flueår. Det er jo et flueår, det er jo 2 minutter eller sådan noget. Men et år, er det et år? Ja. Altså, hvad er en døgnflue? Det er en flue, der lever i et døgn. Men er 365 døgnfluer ikke et år? Det er jo et menneskeår. Jo, men er det... et flueår er jo sådan 2 minutter. Men hvorfor er det et år? Ligesom der er 100 år katteår, et flueår, det er 2 minutter. Nå, okay. Fordi de lever så kort tid. Hvad betyder 2 år? Det er så... 2 minutter. 2 minutter, det er hvor meget? Jeg vil også være med! Det er et menneskeår. Et menneskeår? Ja. Undskyld, Rik Hug. Du skal da ikke sige undskyld. Skal lade med fucking sige undskyld. Undskyld. Seer, lad nu være. Hvad siger undskyld? Jeg er ikke. Hvad er samtaler hos naboen? Forbindelser til underground. Sex business. Det der jo sker, det er... Altså, vi er jo... Det bliver nødt til at være Københavns de steder. Og det er her, vi forbinder os til The Underground. Fordi, ja, vi kan godt gå i Aarhus Underground Business, men det er bare ikke det samme som København KBH. Nej, skål for det. Fordi, ja, det kan vi da godt skåle for. Det kan vi da godt. Altså... Og det jeg mener med det er at, jamen, København, vi har den mere hardcore style of business. Let me take these off. I don't wear those Let me get anymore. the full scoop, hey. København Copyright. business, det er hardcore. Og prøv lige her. Vi som orakler, vi gør det her hardcore Ja. business. Seriøst, det her vi gør lige nu, det er business. Og det skal I vide noget. Støtter I os med en subscribe, like, follow, I don't know, man. Ja, Patreon. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Ikke mindst en kommentar. Og ikke mindst vores OnlyFans. Præcis. Ja. Ja. Follow us on Facebook, Twitter and Twitch and download the app. Og OnlyFans. Og TikTok. Yep.
så kan I selvfølgelig også gå ind og downloade vores secretly downloaded app. Vi har faktisk også... Eksperterne. Hey. Ja, vi har faktisk også... Det skal du huske at promovere. Du skal også huske at lade... Jeg er ikke snakket Hold din færdig. kæft. Vi skal også huske at promovere. Vi har lavet et videospil. Ja. Hvis I går ind på itch.io, så kan I finde eksperterne. The first ever porn game. Ja, det er nemlig rigtigt. Og Vi har jo selvfølgelig gennemført det, men udfordringen til jer her er... Okay, dem der har gennemført spillet, skriv det i kommentarerne. forhåbentlig kommet et par gange. Ja, faktisk- kommenter experience. Ja. Og share rekorder med dine venner og familie inde på ho.io porn game oracles experts Det er fra en fin, Delphi. det er en fin lille historie om eksperterne, der skal ud på alle mulige seksuelle eventyr. Ja. Jeg tror virkelig, I vil kunne lide det. Ja, det tror jeg også. Og der er ikke noget for truden. Det eneste det er, gå ind, klik, sign up, Ja. write your account name, write your card number, and then sign in. Og Hey. also... Og så er det bare lidt Kleenex, lidt Ja. olie af en eller anden art. Sidde Ja. og hygge sig, ikke? Ja. Og ved du hvad, I skal ikke engang huske et password, for det gider vi simpelthen ikke have noget med at gøre. Nej, fuck internet-sikker. Bare have et brugernavn, og du kan kalde dig hvad du vil, altså sexybeast.com, altså du kan kalde dig hvad du vil, og det er nok. Præcis, fordi .com, ikke også? Ja. Det er altid, ved I godt, .com og var oprindeligt for folk, der kom. Og det vil vi gerne vil sige ved det her, det er, Ja. jeg synes, det handler om, have noget, som du sagde tidligere, olieret klar. Vær olieret. Ja. Vær separate. Vær lækre. Har du en kæreste, fint nok. Men det her, det handler om dem, der no brains got, no shades got. You know, you don't need a lady to come. No. You don't need a lady to be perfect. No. You don't need a lady to be, what is it? What can I say something? But you need Yes. this game. Yes. Sorry. The experts, the porn game. Yes. Yes. And there's nothing easy to say about it. No. You need it to fulfill your life. And we are speaking English because it's broad international game now. Yes. We talk to all our fans, okay? We will put subtitles under this. Ja. But Und sind Sie, Okay, so- sind Sie von Deutschland? Du kannst searchen für die Experten, die Porno spielen. ja. Og voulez-vous det voulez-vous baguette Achtung, die Kurve. bonjour. Try it out. Risotto. Good game. Risotto. Thank you. Yes, and We're gonna link it in TikTok. description. We're gonna link Achtung die Kurve in the description below. Yeah. Try it out. Comment please if you tried it out. I mean it. Yeah. If you watched all the video through, comment. 我希望睡觉明跟我睡觉 Men underground sex business. Der er meget at sige omkring det, men vi skal være swift. Okay, vi er hurtige. Samtale hos naboen og deres forbindelse til underground sex business. Det er, man kan sige, man har boet mange forskellige steder i ens liv, ikke? Og på et eller andet tidspunkt har man nok haft en nabo eller to, der har haft en eller anden form for forbindelse til underground sex business. Nede på havnen. For eksempel. Eller ved den brændende garage. Altså, og der er 100%. Jeg vil næsten sige 100%. Nu ved jeg, vi ved, fordi vi er orakler, at det er 100% hos alle sammen. Fordi vi kan se. Så det er deres forbindelse til underground sex business. Men, Ja. for ligesom som sidste gang, Ja. at slå igennem, Ja. at vi ved, Hvad hvad fuck vi snakker om. om. Så skal vi spise noget kamp.
Ja. Hvad skal vi spise? Jamen, det vil jeg da gerne præsentere. Præventere, vil jeg næsten sige, fordi det her, vi skal til nu, det er, okay, Det er okay. som I ved, følger derude, vi har jo været igennem lidt forskellige businesses, vi har været igennem forskellige emner, og vi har lært jer noget. Nu handler det virkelig om, for os orakler, om at bruge denne viden og disse lærdomme til denne challenge. Og grunden til, at vi challenger os selv, det er simpelthen fordi, vi vil gerne være et forbillede for jer derude. Så vi har taget en af de hårdeste challenges. Vi går nu i gang med at vise jer grunddelene. Emil, hvis du vil show them through the work of ours. Det er vores eget bryg. Jeg kan ikke se det. Nej, jeg viser det lige om lidt. Men grundstofferne kommer fra en såkaldet Sofie. Og don't say it anymore. Okay. Her. Det her, det er vores chalons her. Og det, jeg synes, det er... Åbner posen nu. Hvis jeg skulle være ærlig, ikke også? Det her, det er... Altså, vi går... Det er sådan, at vores challenges fra gang til gang går højere op. Vi startede on the bottom, now we're here, ikke også? Men we are going to this stage, and on the top of the world, we are going, but we're starting slow, because you cannot go there. Oh no. Så, Mustang King. men vi går der. Nej, jeg tror det... Prøv lige her. Han lidt. Her. Okay. Yeah. We got the gear. We got the fucking candy. Hey, prøv lige at... Hey, don't open it. Man må ikke Dufte til det, for det må man ikke. Skal du spise det hele? Ja. Okay. Nej. 3. Nej. Show it and blow it on the way through darkness. Skål, drengene. Og den er hård. Jeg kan ikke bide. Er du okay? Er du okay, Jack? Jeg bakker mig. Ej, det er ikke lækkert. I'm sorry. Darknall, you can do it! Fuck, man. Kom klar. Er du okay? Ja, okay. Du kan noget vand. Jo. Det vi ser lige nu, det er en overlevelsesteknik, som vi har lært os. Ja.
gennem tiderne. Føj for satan, det smager dårligt. Det kan godt være, vi griner. Men vi mener det. Jeg fucking gjorde det, mand. I'm done since long ago. Okay. Thank you. Det var en fejl. Byen han... Ej. Det kan godt være, der blev sagt byen er en fejl, ikke? Nej. Byen er... Whatever, ikke også? Ej. Emil spiser den. Nej. Emil er Darknall. Jeg er ikke søn. Ad for selv. Fej. Men i hvert fald, vi er så taknemmelige for jer subscribers, der er. We like any English commentators. We love you. Oh, even though if you're harsh against any opinions, just comment. Please comment. Og se med næste gang, når vi snakker om... Look forward to next episode when we talk about som kakkelbord. Ja. Og kakkelovne. Vi høvler. Og vi høvler. Næste episode, we are høvling. Vi drikker, som altid. Og vi snakker om kakkelbord, kakkelovne og hvordan man kan bruge dem til at tage sin egen mødom. Derudover, så ses vi næste episode. Tak for i aften. Farvel. Hej. Hej. Behind the scenes her. Hvad så? Er du okay? Her er vi så. Behind the scenes. Jeg er ikke. Hvad er din kommentar til det her? Fandme kudos til jer, ikke? Nej, jeg er ikke fejl. Jeg holder dit hår. Cherry fejl. Ej, du gør det godt. Det er ikke sjovt, det her. Det er ikke sjovt. Ej, jeg går over til toilettet. Hvad skal man blive? Nej. Jo. Okay. Ned på knæ. Så. Får det bedre. Is this the vaccine? Yes, it is. I need a vaccine. Fuck, man. I need a dump. Ej, prøv at se det her. Det er bare sikkert, det kan for the wheel. Ej, det lugter. Ja, ikke. Det lugter, at det går. Du gør selv det her rigtig. I'm sorry. Det lugter af helvede. I'm sorry, man. Jeg gider ikke mere. Jeg gør selv det her rent i morgen. Oh, yes, I'm late. Ej, hvor er det klamt. I need to check it off. But don't get out of here.